Speak No Evil handler om en dansk familie, der bliver venner med en hollandsk familie på en ferie i Italien. Og et par måneder senere, der modtager danskerne en invitation om at besøge hollænderne på deres private landsted over en weekend. Men her, der er den gode stemning fra Italien meget hurtigt væk, og danskerne oplever fra start en grænseoverskridende adfærd, der sætter de sociale spilleregler på prøve. Oh, it's good that we have a doctor in the house. I'm not a doctor. But didn't you say you were a doctor? Did I? Oh, I lied. You lied? Jeg har jo skrevet Speak No Evil sammen med min lillebror Mads. Og Mads og jeg, vi har altid rejst meget med vores forældre. Og der skete tit det, at mine forældre blev venner med forskellige par rundt omkring i verden. Og så fik vi nogle gange en invitation eller et telefonopkald, om vi ville besøge de her mennesker. Jeg kan huske, at min bror skulle sove under et eller andet klamt glasbord, og der var en virkelig ubehagelig hund, og jeg fik 40 i feber, og mine forældre kunne slet ikke finde ud af at snakke med de her mennesker. Da jeg så selv for nogle år siden var på ferie i Italien med min egen kæreste og vores egen lille datter, så mødte vi igen et par fra Holland, som var pissesøde. De inviterede så til Holland et halvt år senere, og belært af den erfaring, jeg havde som barn, så sagde jeg til min kæreste, det skal vi i hvert fald ikke. Men min fantasi begyndte at køre lidt derfra, hvor jeg tænkte, hvad nu hvis vi var taget afsted og skulle bruge en weekend sammen med de her mennesker, vi kun kendte fra en ferie. Og så kiggede min bror og jeg på hinanden og sagde, lad os lave en gyserfilm. Lad os lave Danmarks mest ubehagelige film nogensinde. Titlen Speak No Evil har vi taget fra et ældgammelt japansk ordsprog. I kender måske de tre aber på mobiltelefonerne, som er See No Evil, Hear No Evil, Speak No Evil. Og oprindeligt var det en guide til at opføre sig anstændigt. Men det er så hen over årene blevet tolket mere som, at man vender det blinde øje til noget, som er ubehageligt, som er forkert, men man vælger også ikke at gøre noget ved det. Og det handler denne her film rigtig meget om. Det handler rigtig meget om nogle mennesker, som er utrolig høflige, velmenende, behagsyge, og selvom de ved, at der foregår noget, der ikke er i orden, så vælger de ikke at sige fra, ikke at ødelægge den gode stemning. Det har været sjovt at lave en gyserfilm om noget så på papiret usexet som høflighed. Den handler jo rigtig meget om social opførsel, sociale konventioner, sociale spilleregler, som vi alle sammen kender, og som præger os enormt meget. Men så handler den altså også om, at vi ikke lytter til, hvem vi virkelig er, hvordan vi virkelig har det. Den indre stemme, der fortæller os, der er noget, jeg ikke bryder mig om, den har vi en tendens til at ignorere, fordi vi hellere vil være ordentlige mennesker, og vi går meget op i, hvordan vi bliver opfattet frem for dem, vi virkelig er. På et andet plan handler filmen rigtig meget om ondskab. Det er jo en gyserfilm, så den skal på en måde handle om ondskab. Og mange gyserfilm handler jo om, at det onde findes, og vi kan ikke rigtig stille noget op over for det. Den her film handler måske lidt mere om, at vi selv tillader ondskaben, fordi vi ikke kender den så godt i vores trygge, dejlige Danmark. Spørgsmålet er jo, om verden vil være et bedre sted at være, hvis vi går bedre til at sige fra. Jeg tror først og fremmest, vi vil spare os selv for rigtig mange kedelige, måske ubehagelige oplevelser, hvis vi var mere tro over for os selv.